jeg håber at blive inspireret lidt. Some more insights in the programs here. Vi skal finde ud af, hvad der er forskellige uddannelser. Forventninger er at blive endnu mere grebet og få en større viden. Hvilke kandidater eventuelt kan tage herude? Hvad det kræver fuldtidsstudie herude, og hvad det kan føre med sig. Min veninde og jeg havde set på en uddannelse omkring læring og forandringsproces. I'm looking for sustainable cities and sustainable design. Kommunikations- og digitale medier. Sustainable cities. Men jeg synes, jeg har været rimelig god til at give informationer omkring, hvad uddannelsen går ud på. Og hvad man kan efter fremtidsmuligheder, og det har egentlig været det, som jeg meget gerne vil have svar på. At komme ud til åbent hus, det er jo oplagt lige for at se, hvad der er forskellige muligheder. Lokaler og altså sådan, hvordan atmosfæren er herude. Har virker hyggeligt, lyst, det er dejligt. Det har været rigtig godt. Jeg er meget tilfreds. Thumbs up herfra.